fuldstændig. I spiller fodbold på drengehold på Nyborg Realskolen. Hvorfor gør I det? Spiller I fodbold til daglig? Ja. Er det drengene, der kom og spurgte, om I ville være med? Ja, det var det, tror jeg. Og I kan godt klare jer blandt drengene? Det håber vi, ja. De mobber jer ikke? Ja, lidt. Nogle gange, ja. Hvordan gør de det? Ej, de kan finde ud af det. De er piger. Og det kan I godt holde til? Ja, ja. Ja? Det er ikke fordi, I er kæreste med nogen af drengene, vel? Ej, nej. Ej, det er ikke de mine typer. Okay. Tror I, I vinder i dag? Ja. Ja. Det håber vi, det er. Vi håber, alle vi undervurderer ja. Også, så. God kamp her. Ja, tak.